Folk skreg. Jeg kan så tydeligt huske det. Folk skreg. Det regner i dag. Min søn han sover lur. Jeg har virkelig lyst til at tænde Twilight. Det er sådan meget den vibe. Altså jeg føler, at vi kunne lige så godt gå ind i efteråret lige nu. Altså det vil jeg ønske, vi gjorde. Jeg glæder mig til, ikke så meget april, til maj i hvert fald. Vi skal holde Bobs dåb. Så det skal jeg lige sådan sætte mig ind i og forberede og sådan noget. Jeg elsker at forberede sådan noget. Men det har jeg ikke lige fået gjort. Jeg skal lige finde ud af, what's the vibe? Hvad skal der ske? Hvad skal jeg spise? Pynt? De her ting. Og så tager vi også til Norge. Vores første familietur nogensinde. Altså vi har aldrig været ude at rejse. Heller ikke bare mig og min kæreste og Billy. Vi har bare været hjemme i Danmark. Max sådan i et sommerhus. Men nu skal vi sådan rigtig med færgen til Kristiansand, og så skal vi op i en af Norges største forlystelsesparker, der hedder Dyreparken. Zoologisk have, og så er der også sådan forskellige universer derinde. Eksempelvis Folk og røver i Kardemommeby. Det er ikke en historie eller en fortælling, jeg er vokset op med. Jeg kender den godt, og jeg kender sangen. Så Kasper, Jesper, Jonathan og Jeg er en papegøje fra Amerika, den er åbenbart derfra. Det kender jeg godt, men jeg kender ikke sådan eventyret, men den har Billys farmor introduceret for ham. Og han er bare, han elsker det. Så vi har fandme booket, at vi skal bo i Kardemommeby, i husene. Det glæder mig sådan usandsynligt meget til. Og vi som børn, mig og min søster og lillebror, vi har været meget i Norge med vores mor. Så hele den der færgetur forbinder jeg virkelig med min barndom, og nu skulle man på tur og sådan. Så det glæder mig virkelig til at give ham. Så jeg glæder mig til maj måned, kan jeg mærke. Det bliver hyggeligt. Ja, nu skal jeg have noget frokost. Jeg er nødt til lige en kommentar her. Og nu, jeg overgår ikke lige at have mikrofonen lige nu, så det kan være lyden er lidt lort. Jeg husker tydeligt første gang, jeg så Twilight. Jeg kan huske det så pisse tydeligt. Jeg kan ikke lige rende ud, hvor gammel jeg har været. Vi har nok gået 7. klasse. 7. eller 8. klasse. Og så er vi til sådan noget, jeg kommer ud fra Østjylland af, så er vi til sådan noget, hvor alle sådan mindre byer og sådan noget, Torsær, Rønde, Grenaa, Feldballe, Pinstrup, alle sådan nogle der, samledes i, var det Grenaa biograf, eller Hornslet, eller sådan et eller andet. Og så var det sådan en aften, hvor man skulle se 3 film. Man skulle se Transformers og Eagle Eye, er jeg var nærmest sikker på, og så Twilight. Og Twilight var den sidste film, man skulle se. Og den starten der, hvor hun ligesom siger, I haven't given much thought to how I was gonna die, bla bla. Folk skreg. Jeg kan så tydeligt huske det. Folk skreg, fordi man bare har ventet på den der film, åbenbart. Ja, det tænker jeg hver på, hver gang jeg tænder den. Og wow, hvor er der bare forskel på, om man laver 0,5 eller zoomer helt ind på ens face. Hold kæft. Jeg har set flere dele, at de tager på sådan nogle roadtrips til The Forks. Jeg ved ikke, om byen hedder det i virkeligheden, men at du kan tage rundt og besøge caféen og tage ud der på stranden, hvor de surfer og sådan. Fuck, det gad jeg godt. Jeg skulle lige sige et andet liv. Det gad jeg godt på den anden side af helt små børn i hvert fald. Og tage på sådan en venindetur til Forks, ja. Og skal vi snakke om, der findes ikke et bedre cast end Bella Swan og Charlie. Hold kæft, de ligner hinanden, mand. Fuck, folk de skreg os i biografen, da han kom. Jeg fik lyst til at lige prøve at stå op, så nu står vi her. Jeg elsker, når folk de gennemgår deres favorit babynavn, så jeg tænker mig at gøre det samme, fordi jeg ved ikke, hvad det er, og jeg føler, det er universelt, at folk, man går og gemmer dem. Man gemmer dem lidt. Man har en liste. Man har haft en liste i mange, mange, mange år. Og så gemmer man dem lidt, til man har fået de børn, man vil have.
Jeg har 2 drenge. Jeg vil egentlig gerne have 3 børn. Jeg synes, det er svært at sige nu. Jeg vil sige, efter andet barn, så synes jeg virkelig, det er svært at sige, om vi skal have et til barn. Men så nu har jeg tænkt mig, nu deler vi. Jeg har jo 2 drenge. Min første søn på 3 år, han hedder Billy Elo. Jeg elsker det navn. Billy, det er inspireret fra en af mine yndlingsjulefilm, der hedder Annabelles juleønske. Elo, det hedder min farfar. Og generelt i hele min mors side af familien, der har vi alle sammen 2 navne. Jeg hedder Marie-Louise, men jeg bliver kun kaldt Louise. Så. Og Billy, han bliver kun kaldt Billy. Ja, så Billy Elo. Billy, den har jeg haft på listen, både som dreng- og pigenavn. Jeg havde også elsket det, hvis det havde været til en pige. Og jeg elsker det med IE. Jeg synes, det er meget sådan blødere at se på og lytte på, og det passer jo ikke. Det lyder jo ens, uanset hvordan det staves. Men jeg synes, jeg foretrækker det, frem for med Y i hvert fald. Det var egentlig sjovt, at han endte med at hedde Billy, fordi igennem størstedelen af graviditeten, der var vi egentlig helt sikre på, at han skulle hedde Romeo. Det ved jeg så ikke, hvorfor. Det var vitterligt 3 uger op til termin, så var min kæreste sådan, hvad med Billy? Selvom han havde sat det navn på bænken for mange måneder siden. Jeg ved ikke, hvor den kom fra. Men det blev Billy. Bum. Så fødte jeg for 3,5 måneder siden min søn Bob. Sigurd hedder han. Han bliver kun kaldt Bob. Men Bob Sigurd hedder han i hvert fald. Og jeg husker tydeligt den dag, jeg kom hjem og sagde til min kæreste, sådan, hvis vi nogensinde får en dreng til, så skal han hedde Bob. For jeg var ude at gå, under min barsel med Billy, der var jeg ude at se på vuggestuer, i forhold til, hvor jeg gerne ville have, at han skulle gå. Og så gik jeg rundt i en vuggestue med en pædagogisk leder, og vi gik rundt imellem alle børnene. Lige pludselig var der en barn, der sådan løb ind foran vores ben. Og så var hun sådan, kom du der, Bob? Og så er det bare som om min krop sådan forlod, jeg forlod min krop og kom tilbage i den, og jeg var virkelig sådan, Gud, hvor et fantastisk navn. Og kæft, det skal jeg bede om. Jeg har altid synes Bob, altså jeg kan også skrive til objektivt, det er lidt et sjovt navn, og der er så mange referencer til Bob. Med Svampebob og Byggemand Bob, Bob Dylan. Der er sgu mange. Billy Bob. Der er mange. Og vi har også kaldt Billy, vores søn Billy, ham har vi kaldt Billy Bob meget i løbet af hans liv, så det skulle vi virkelig til at stoppe med, da vi fandt ud af, at vi skulle have en dreng. For så vidste vi, at det skulle være Bob. Så det har været Bob fra start. Og Sigurd, det hedder min lillebror. Han hedder så Sigurd Victor, men han bliver kun kaldt Sigurd. Og jeg synes bare, Sigurd, det kunne jeg også godt have valgt som fornavn, hvis ikke det var, fordi min bror hed det. For det er så smukt og varmt og sådan hyggeligt et navn. Og klassisk også på en måde. Og nordisk. Ja. Det har jeg for øvrigt været sådan lidt ligeglad med, om det var et navn, der skulle kunne udtales på dansk eller engelsk. Og i princippet så er det egentlig nogle meget ikke-danske navne. Billy og Bob. Men jeg elsker dem, og jeg elsker det B, og jeg hedder Brandenborg til efternavn. Jeg synes bare, Bob Brandenborg, det lyder lidt som en ejendomsmægler, men det kunne også godt være en politiker. Og Billy, han skal sgu nok blive et eller andet. Han skal sgu nok blive kunstner eller noget andet. Så Billy og Bob. Men jeg tænkte alligevel, at jeg vil gennemgå min liste af navne, vi så ikke har fået taget i brug. Som sagt, jeg elsker de her navnevideoer. Jeg hader, når folk snakker for meget, så nu kommer jeg bare til sådan at nævne dem i flæng-agtigt. Bjørk, Barbara, Marni, Sommer, Magde, Tirsa, Ingeborg, Ali, Ella, Mathilde. Ja. Og som sagt, vi har dobbeltnavn i min familie, så her kommer de variationer, jeg vil have sammensat. Magde Marie, Magde Mathilde, Ali Ella, Sommer Sofie, Marni Viola, Marni Marie, Marni Lou, Marni Jo, Marni Uma, Marni May og Sommer Mathilde. Det synes jeg. Wow. Hvis Billy havde været en pige, så skulle han hedde Sommer Sofie. Fordi Sommer, jeg synes, det siger sig selv, er jordens sødeste navn. Så du kan ikke lide en person, der hedder Sommer. Og Sofie med PH, synes jeg også er vigtigt lige at understrege. Jeg synes, det er så flot med PH. Min mor hedder Anne-Sophie, så det ville være efter hende. Så Sommer Sofie, det havde han heddet, hvis det havde været en pige. Og nu her med Bob, hvis han havde været en pige, så havde han nok skulle hedde, jeg kan ikke huske, han skulle have heddet Marnie i hvert fald. M-A-R-N-I-E. Fuck, det er flot. Jeg så det på en båd. På siden af en båd i Aarhus Havn. Den hedder Marnie. Så flot. Godt nok, men bare med I. Lidt ligesom taskemærket. Eller bare mærket. Men igen, I-E. Jeg synes bare, det gør noget. Men så har jeg også været sådan lidt,
Billy og Marnie, det bliver sådan lidt sådan et børneprogram på en eller anden måde, fordi de begge to slutter på IE. Og skulle man så have et tredje barn, skulle det barns navn så også slutte på IE. Det blev så ikke til Marnie, men det skulle enten have været Marnie Lou, eller Marnie May. Jeg synes virkelig, May er flot. M-A-E. Marnie May. Marnie Lou, synes jeg også er fucking sødt. Også meget amerikansk, vil jeg så sige. Så er det meget sådan noget. Billy Bob, Marnie May. Ja. Jeg elsker også Ali Ella. Men så vil jeg næsten have, at jeg ville skulle have kaldt et eventuelt pigebarn for Ali Ella. Så vil jeg ikke kun kalde hende Ali. Så vil jeg ligesom kalde hende Ali Ella, fordi det lyder sejt sammen. Og Ali, det er jo selvfølgelig efter The Notebook. Og Ella hedder min kærestes farmor. Men nej, det er nok helt klart top contenders. Marnie. Så Billy Bob og Marnie, det kunne være fucking sødt. Eller Billy Bob og Summer. One of those. Og her har så drengenavnene. Og har selvfølgelig ændret sig meget i løbet af årene. Men den er ikke så lang. Bob, Romeo, James, og så Jamie. Altså jeg tror, hvis jeg skulle have en dreng, der hed James, så skulle han hedde James, men jeg vil kalde ham Jamie. Og jeg vil gerne have en dreng, der hedder Charles, men jeg vil så bare kalde ham Charlie. Det forestiller jeg mig. Og Ernst. Mew. Det er sådan, hvad kan man sige, solonavne, fornavne. Og så har jeg så en række sådan, hvor jeg har prøvet at parre nogle navne sammen, hvor der så er nogle navne, jeg ikke vil kunne se som et fornavn. Nu hedder han så Bob Sigurd, men vi snakkede også om Bob Leo. Jeg synes, at Bob Leo kunne have været så sejt, fordi at det er de samme bogstaver, som der er i Elo. Det er så bare ommøbleret til Leo. Det synes jeg bare var lidt sødt. Billy Elo og Bob Leo. Men det var også lidt sådan, jo hurtigt med Bob Leo, det bliver sådan lidt, det lyder underligt. Romeo, Leo, det er også meget EO. Romeo Sigurd, Romeo August, Romeo Valentin, James Romeo, Charles Leo, Charles Elo. Jeg kan rigtig godt lide Charles Elo, det synes jeg er flot. Men I kan høre, det er meget de samme navne. Hvis Billy var blevet født, jeg havde termin den 20. februar. Jeg ender så først med at føde ham den 2. marts. Men hvis han var blevet født den 14. februar, så skulle han hedde Billy Valentin. Så det er jo Valentinsdag. Det blev han så godt nok virkelig ikke. Jeg gik godt nok langt over tid der. Hvis vi skulle have en til, det tror jeg ikke, men hvis vi skulle, og hvis det bliver en lille pige, så bliver det nok en lille Marnie eller en Sommer. Og hvis det bliver en dreng, det ved jeg fandme ikke. Også så ville jeg virkelig føle, at han skulle hedde noget med B. Men det var altså min liste over navne. I love but won't be using.